Margrethe, og jeg bor her i et lille observatorium. Og det er fantastisk. Er du sikker på, at du går den rigtige vej? Så burde jeg være. Flyt dig lige, dame. Den burde sige... Det her. Undskyld mig, dame. Det her er desværre et hus. Du kan godt lide. Nej, det kan du. Og ved du hvad? Så ringer jeg til politiet. Ja, det er dit hus. Gå væk, kvinde. Jeg ringer til politiet. Nej. Jo, jeg gør. Det er politiet. Jeg er politi. Jeg har en kvinde her, som der prøver at smide mig ud af mit eget hus. Jeg kommer nu. Stå og kigger til publikum. Du var faktisk smart, at skulle gøre det. Hey, hold! Du bliver væk. Nu kommer politiet. Ja, det er mit hus. Hvad fanden har jeg nu med det? Faktisk, så kan du blive taget ud. Nu! Politi! Okay. Faktisk, vi er også politi. Så jeg har ingen idé, hvorfor jeg skal ringe efter politiet. Du skal bare væk herfra nu. Nej, det her er mit hus. Det var mit hus. Du kan ikke bare Hvad har vi sige... her? Altså, som politibetjent burde du vide, hvem der bor i det hus. Hvorfor skulle jeg vide, hvad det går over? Og lige selv. Selvfølgelig. Det her, du kommer til at drikke meget af det. Hey, i mit hus. Nej. Hvorfor? Du lukkede ikke. Undskyld mig. Undskyld. Okay. Hvorfor skal jeg også lige være herinde? Jeg går lige en tur for at se, om der er andre ting. Okay? Hvad skal du bruge den til? Hvis du kommer ud. Jeg skal ikke have en kæp i hovedet, vel? Det må man sgu da heller ikke som politibetjent. Nej, det er rigtigt. Jeg kan godt lide anholdelse af hver parti. Det burde være ulovligt. Politibetjent kan ikke bare smide mig ud på mit eget hus, hvis du kommer. Okay. Hvordan kan det overhovedet være muligt at ikke bag trapper? Det kan jeg. Du må ikke have ringet og sagde, du har taget hans. Men det var mit hus. Han førte med en GPS. Ja, hvis jeg gemmer